Hello everybody, I'm Ove Churchfarm. I want to introduce all of you for the best class in this school. Give a big, what is called, give me a big clap salve. Tak for talen, Ove. Nu vil vi vise vores første sketch i Paradise Hotel. Giv den op for lærerne! Hej og velkommen til endnu en parceremoni her på Paradise Hotel. I sidste uge, der skulle vi desværre sige farvel til Bent med guitaren. Og i dag skal vi sige farvel til endnu en dreng. Parceremonien kommer til at foregå på følgende måde. Drengene går hen til den pige, de ønsker den par med, og kysser hende på kinden. Hvis der står 2 drenge bag den samme pige, er det op til pigen at vælge, hvem hun vil den par med. Drenge, vil I vise, hvem vil den par med? Nå, Jørgens, du står med Stefan bag dig lige nu. Hvordan har du det? Stefan er en super fed gut, men jeg vil ønske igen lige så meget gas med mig, som jeg gør med sin stakke magneter. Og Sissel, du står med Frank bag dig. Hvordan har du det? Jeg har det rigtig godt med Frank, han står bag ved mig. Jeg elsker at lege med Frank og hans stive nipples. Lisbeth, i dag står der 2 drenge bag ved dig, og du skal til at vælge. Hvordan har du det? Det har jeg det rigtig godt med, for jeg er helt sikker på min beslutning. Og drenge, I skal selvfølgelig have en mulighed for at tage jeres sag. Ja, jeg synes sgu ikke rigtig, det er nødvendigt, men salgstale, lige fordi jeg har det rigtig godt sammen, og ja, så er vi jo næsten gift. Ulle? Ja, altså, nu står Flemse der og spiller kæk. Men altså, jeg er ikke i tvivl om, at alle penge vil have Ulle Sugar Daddy. Det er det første den, jeg vælter natklubberne med min peak performance og en mod i hånd, så kan I slet ikke modstå mig. Lisbeth, du skal vælge nu. Ja, jeg vil helt klart vælge Ulle frem for min ægtemand Flemse. Nu har vi jo trods alt været sammen i 3 år, så det er bare tid til noget nyt. Ulrik, hvordan har du det lige nu? Jamen, altså, det er en helt ubeskrivelig følelse. Altså, det kan næsten sammenlignes med at have en i biologi og geografi. Så spiller jeg en anden ikke noget med det. Og Flemse, du er blevet valgt fra. Hvordan har du det? Jeg har det piv dårligt lige nu. Næsten lige så slemt, som når jeg har min idé.
Jette, jeg tror, jeg har fået menstruation. Jeg har lidt humørsvingninger. Jeg er sikker på, at det bare er presset lidt for hårdt. Nå. Har I ellers nogle problemer, I vil snakke om? Det kan simpelthen ikke passe. Der må der være nogen, der har nogle problemer. Jamen, vi havde jo pigemøde i går også. Og det kan jo ikke passe i en syg klasse. Mig og Katrine, der var altid problemer. I må da have lavet noget. Ej, what the fuck, Jette? Det gør ikke. Ja, du sagde til os sidste gang, vi ikke måtte være sammen. Piger, I skal mindst finde et problem hver, før nogen får lov til at gå herfra. Nej, jeg føler også, at de holder mig ud for nogle gange, og jeg vil gerne være sammen med dem. Ja, det gjorde de også med mig for 3 år siden. Jeg har det på præcis samme måde. Det gør piger, kom så, flere problemer. Jo, okay. Mig og Nadia, vi var oppe i et stort skænderi for 5 år siden. Ja, det er latterligt. Det er flere år siden alt det her. Så vil det også bare være lige meget. Ja, det gør de. Ikke. Where's all my soul sisters? Let me hear your flow, sisters. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow. Oh my God, Becky, look at her butt. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Don't you? You talk to boy, baby, oh, why me break it, why me roll, why me break
Stine. Hey, jeg er lige her. Der er slet ikke nogen, der har set hende. Nå, hej Stine. Ja, jeg så det ikke første gang. Må du undskylde. Jamen, kom så i gang. Dem så over på jeres pladser. Hold nu kæft, mand. Prøv at se Stine, efter hun er blevet gravid. Hun er næsten lige så bred, som hun er høj. Jamen, I skulle jo have jeres aflevering tilbage fra 3 måneder siden. Men jeg vil bare lige starte med at repetere skrivesangerne først. Jamen, godt, du kommer til tiden, Victor. Bedre sent end aldrig, eller nej. Jeg vil starte med et essay. Et essay er en undrende og reflekterende historie, hvor man starter ud fra sit eget perspektiv og senere går ud til et andet perspektiv. Der er nemt og let forståeligt sprog, mange konklusioner, påstande, perspektiver, og selvfølgelig må I ikke glemme den røde tråd. Den røde tråd er rigtig vigtig, okay? Den skal være der gennem hele historien. Den røde tråd, okay? Michaela? Hvad? Hvad skal vi? Der er noget skil tilbage. Stine, nu har du sagt det 3 gange, det der med den røde tråd, og vi er egentlig pænt ligeglade, og det er 10 minutter siden, vi er frikvarter. Og hvad, altså, jeg tror, det er håndarbejde, eller hvad med den røde tråd? Jeg giver op, så dem står afsted mere, altså. Ja, så. Vil I høre en joke? Hvad er forskellen på degerne og myg? Degerne og myg. Myggene er kun irriterende om sommeren. Okay, så skal vi lige nu i dag. Alle børn fik gode karakterer i biologi, undtagen D-klassen, de har ikke styr på biogassen. Ja vel, vi tager den lige til et nyt niveau. Hvad er lighed mellem et æble og en elev fra D-klassen? De hænger lige pænt i et træ. Hvad er ligheden mellem D-klassen og køkkenfliser? Hvis du har fået sat den ordentligt på plads, kan du trampe på dem resten af livet. Mester Ramsund! Jeg er klar til at have en af de gode timer med mig, Berline. Stærk. Giv lov for mig, Godmorgen, Opni. Nej, Nini. Jeg sagde godmorgen, Nini. Godmorgen, Victor. Nå, skal vi starte med vores sædvanlige samfundsfagsteam med vores sædvanlige nyhedsrunde. Er der nogen, der har en international nyhed med? Hvad med en national nyhed? Ja. Der er en fra McDonald's i Hillerød. Han blev fyret. Nini, du må ikke falde ned med til at stramme op. I har eksamen om en uge. Vi dumper bare alle sammen. Men Maja, vi skal ikke engang op i din fag. Det er sgu da lige meget.
Nej, Claus. Jeg gider ikke have 8. klasse. Ej, men for helvede. Ej, men for helvede, Claus. Det er ikke min skyld, 8. klassen er så dårlig. Hvad? Jeg skal lige høre, er det her din bil? Sig mig, har du meget svært ved at se, at jeg er i gang med at føre en samtale? Undskyld, jeg afbryder. Undskyld, jeg afbryder. Det er sgu da ikke, når det hedder, når du ved, du afbryder. Så kan du ikke bare undskylde for det. Det synes jeg siger undskyld for at komme, og det er også, at der er et bruder på en lidt. Hvad siger du til mig? Ja, jeg siger, at jeg snakker i telefon, så giv mig en bøde, eller ring efter patserne. Du kan godt gøre. Er du ked af, at du ikke skal have en i? Nej. Jeg har det helt fint, Claus. Nu tager du dig sammen, Ulrik. Jamen, jeg har jo altid næste år, Claus. Ulrik, men det skal du ud i år. Du har jo flere timer. Skrevet til lærerne. Jeg kommer.
Love